Når jeg går rundt nede i mit supermarked i Assens og ser kvinder korthårede i en t-shirt og i et par bukser, og så gider de faktisk ikke ret meget mere. Der er der ikke noget at sige til, at han bliver træt af at kigge på dig. Du ligner ham. Jamen, Jim Lyngvild, han er jo homoseksuel. Han er bøsse. Han kan jo ikke udtale sig om kvinder, jo. Mænd tænder da ikke på at se sin kone gå rundt i et par slidte joggingbukser. Undskyld mig. Igen er vi ude i, mænd tænder på skøre. Han er jo ikke seksuelt tiltrukket af kvinder. Det er Jim Lyngvild ikke. Han er tiltrukket af mænd. Dejligt arbejde. Det er det billige, der tæller. Han er bøsse. Hvorfor er han med? Vær nu lidt feminin. Vær nu lidt lækker. Gør nu lidt ud af dig selv. Det kræver så uendeligt lidt. Han skal da ikke være med i et... Altså, så kunne der lige så godt være en med, jo, der faktisk tændte på kvinder. Det gør Jim Lyngvild ikke. Medmindre han er til begge. The door swings both ways, som man siger. Men det tror jeg ikke. Du vil opleve, at dit forhold bliver meget bedre. Han er sjov, Jim. Jeg har mødt ham, Jim Lyngvild. Han er flink og skæg, men homoseksuel. Og jeg ved, der er mange, der sidder og siger, det er ikke udseendet, det handler om. Vi har det godt, som vi har det. Ja, det har I da. Men prøv du lige at tage en lille eyeliner på, lille skat. Eller en lille fræk paljettop. Og så se, om der ikke sker et eller andet på ham syd for grænsen. Tror jeg nok, det gør. Så er der Spotify i måden, og Sofie smider tøjet, hopper op og åbner ballet med en go-go. Der er gang i klarinetten, og hun swinger med kvintetten. Folk er vilde, når Sofie danser go-go.